Her har vi så bilen, som vi har sat i kategorien den elegante. Det er en Bentley S1 Continental Flying Spur fra 1959 med Mulliner karosse. Det er en håndbygget aluminiumsbil, og den er kun fremstillet i 281 eksemplarer i hele verden. Man sidder fuldstændig som i en sofa, når man kommer ind, og det gode ved det hele er, at man kan slå forsædet fremad, sådan her, således at bruden lige kan lægge ind med sit bordkrop, og så sætter man sig ned, så den er meget nemme adgangsform. Bilen har fået et komplet nyt læderinteriør, og dens træværk er totalt nyrenoveret, og den fremstræder som en helt ny bil, selvom den nu er 50 år gammel i år. Sidst i 50'erne, der var den var så dyr, så den var kun ejet af konger og kejser og fyrster og Hollywood-stjerner. Blandt andet ved vi, at Peter Sellers, han havde en nøjagtig mand til, og Alfred Hitchcock og mange andre kendte. Man kender næsten alle de ejere, der har været på den slags biler. Så den er ret speciel, og den er meget hurtigt kørende og let.